store skills-konkurrence. Vi er med i Skillstafetten, og vi skal ind og lave nogle konkurrencer, som har noget med erhvervsuddannelser at gøre. Det kan for eksempel være at skifte hjul på en bil, eller save noget, en trappe eller et eller andet. Vi har konkurreret mod rigtig mange skoler for at kunne nå her til Spillercenteret. Men jeg tror, at vi havde en rigtig god fordel, fordi vi havde alle sammen et rigtig godt holdarbejde sammen. Det var svært, fordi sådan, at alle folk de råbte, så skulle man lukke dem ude for at kunne koncentrere sig ordentligt. Jeg tror, at den sjoveste for mig, det var nok puslespillet. Fordi der skulle jeg rundt, og så blev det helt forvirret, fordi der var flere kanter og alt muligt, som jeg skulle have sat sammen i rigtige former og farver. Det var svært, men nu spiller vi alle sammen rigtig meget computer, så vi kender tasterne ret godt. Jeg synes faktisk, det har været rigtig sjovt at komme op og konkurrere mod alle mulige andre fra andre skoler. Fordi nu har jeg set, at der er mange flere ting, end jeg faktisk troede, der ville være. Der er en hel liste over alle mulige ting, man kunne uddanne sig i. Jamen, jeg har i hvert fald fundet ud af, at jeg ikke skal være frisør. Ja. Og det dur jeg virkelig ikke til. Nej. Jeg kunne godt tænke mig at blive kok. Det har jeg tænkt over i lang tid. Så det bedste er, at man har haft et bedre sammenhold med sine venner. Oh,